Næste station, Valby.
Ringsted. Så vil jeg komme søen.
så ved Næstved, så det Næstved og toget her kører ikke videre. Så går videre ned mod Nykøbing Falster, så kører der tog 15.14 fra spor 2. Altså tog mod Nykøbing Falster, 15.14 fra spor 2. Håber du har haft bag turen, så der er en rigtig god eftermiddag. Næste station, Næstved. Toget kører ikke videre.